Hvordan var det at deltage på det kursus? Det var simpelthen bare helt utroligt. Vi fik en meget stor viden angående fundraising. Er der ny viden, du har erhvervet dig på det kursus? Ja, helt sikkert, for jeg var slet ikke klar over, at der var så mange fonde, man kunne søge. Kan du give nogle eksempler? Hvad kunne man for eksempel søge? Jamen, vi kan søge det til sommerfesten, vi kan søge til huset, vi kan søge det til udflugter, vi kan søge det til grillpasser. Alt, hvad vi har brug for her i Gårdskabakken, til samvær, der kan vi søge alt. Det er bare ikke lige meget, hvordan man søger, okay. Lærte vi. Okay, er der den forskel? Kan du fortælle den forskel? Jamen, der er ikke, du skal ikke bare søge til et sommerfest. Du skal forklare, hvorfor du vil have den sommerfest. Og du skal forklare, hvad det vil gøre, gøre for området, at vi holder den sommerfest. Der skal være nogle begrundelser med. Brug den til en udflugt til hele Korskadsparken for at få samlet alle sammen. For vi kan se, om vi kommer hinanden lidt mere ved. Ja, jeg er helt praktik omkring 2 år i pavillonen. Og det er hele forskellige opgaver. For eksempel, jeg oversætter flyer, brochurer til Porto and Dari. Også Korskadsparken kalender på de 2 sprog. Også i pavillonen, jeg hjælper med de 2 sprogbeboerne med computer. Også med NimID, for efter 2015, alle skal bruge NimID. Jeg arbejder som rengøringsassistent. Min hovedopgave er at holde Melbyhuset rent og sørge for, at alle ting er i orden i huset. Også jeg hjælper også til i køkkenet, når det er i brug for det. Det er meget vigtigt for mig, at vi er en del i arbejdsmarkedet og bliver selvsindige. Det er lige guligt, hvilket slags job. Jeg kan godt lide her, min kollega. Vi arbejder godt sammen og hjælper hinanden. Det er altid godt atmosfære her i Melbyhuset. Hvordan har det betydet for dig at deltage på det kursus her i Sønderparken? Rent personligt har det jo betydet meget, fordi at jeg og de andre 4-5-6 stykker, vi har været i det hele, vi har haft rigtig meget ud af Brians måde at køre det der på. Er det noget, du bruger sådan i din hverdag, det du har lært? Jamen, jeg kører der en del på, når jeg kommer hjem eller om aftenen. I stedet for at sætte og kigge ind i kassen, så er der tit, at så tager jeg computeren. Ikke fordi jeg har noget specielt forhold til computeren, men Facebook og sende mail og den slags ting, det gør jeg da. Og det gør de andre også, ved jeg. Fordi vi skriver også sammen, så jeg også sender billeder og sådan nogle ting, jo ikke. Nå, Vibeke, du er jo med til at lave parkposten. Hvordan er det at være med til at lave parkposten? Det er rigtigt, og det er faktisk rigtig, rigtig dejligt. Jeg har sådan rigtig mange gode oplevelser af at komme ud og snakke med folk og finde historier i områderne. Nu siger du områder. Hvad område er det så? Altså, jeg er primært her i Sønderparken, men parkpostredaktionen, det er jo både Sønderparken og Korskærparken. Okay, så I har nogen, der er her i Sønderparken? Og så har I også nogen? Så har vi også beboerjournalister over i Korskærparken, så vi sådan får dækket begge områder, vi får skrevet ting fra begge områder. Kan jeg sige, at det er frivilligt, alt det her, det kører? Det er fuldstændig frivilligt. Vi er en redaktion på en små 10 mennesker. Det skal også være, kan man sige, både det, at Sønderparken laver noget sammen med Korskærparken, at det på en eller anden måde kan skabe en enhed. Det er i hvert fald vores mål. Du har været til coaching ved Annie. Hvad har det gjort for dig, at du har været til coaching ved Annie? Ja, det har været med til at styrke mit selvværd. Det har været medvind til at faktisk tør sidde her i dag. Fordi det der med at sidde foran en kamera, det er ikke noget, jeg har gjort i. Så, men nu har jeg prøvet sådan på det på gange og præsenteret mig selv foran en kamera. Så jo, det har gjort meget. Og det har styrket mig i forhold til det kursus, jeg er i gang med. Hvad er det for kursus, du er med? Det er det designer- og iværksætterkursus for kreative mennesker. Så noget krævende, vil jeg sige. Men også noget, der igen harmonerer med andet. Noget, der rykker på selvtillid. Hun har givet springbræt, og hun har givet mod til at komme videre. Fra nulpunktet og så op til endnu. Den måde, det fungerer på, det er, at hun er udfordret. Altså, hun er udfordret i små doser hele tiden. Så er der blevet bygget på små succeshistorier, og så til at ture at gøre tingene i dag. Jamen om 5 år, så er
Så er jeg selvstændig. Jeg er selvkørende. Fordi med det tempo, jeg er på i øjeblikket i den positive retning, så kan det kun gå den vej. Hvordan er det at være frivillig lektiehjælper? Det er rigtig dejligt, fordi vi har et godt team, synes jeg. Vi er fire, der kommer fast. Så der, og vi harmonerer godt sammen. Kan vi jo hjælpe elever. Vi dækker de fleste af deres skolefag. Og det er en stor fornøjelse. Jeg er jo folkepensionist nu, så det giver mig en mulighed for at udfylde en plads i samfundet, så betale lidt tilbage af det, jeg har fået. Det, jeg har fået ud af, er, at der har været et godt sammenhold. Og så, når jeg har brug for hjælp, så er der altid nogen, der... Så har jeg altid fået hjælp fra de der voksne der, som der gerne vil hjælpe mig. Og så, hvis jeg har svært ved tysk, er der altid en eller anden, der kan lidt tysk, eller sådan, der godt kan hjælpe mig med måske det grammatiske eller det mundtlige. Og give mig nogle gode ordforråd. Jeg har haft nogle dejlige eksempler. Der var en, som resultat, da hun kom og var meget usikker på matematik, og så fik vi sådan et kig på det, og så var hun fik lyst til at komme. Det er normalt, så er det en halvanden time om ugen, men så hun kunne ringe til mig, så kom jeg, og så kunne hun få flere ekstra timer og sådan noget. Det fik hun lyst til her. Og kronen på det, det var dengang hendes far, han kom heroppe en eftermiddag og fortalte, at hun havde fået 12 i matematik. Det var jo en der rettede vi ryggen alle sammen og sådan. Det var dejligt. Det er utroligt interessant, fordi at det er meget alsidigt arbejde, man har herude. Man prøver mange nye, spændende ting herude. Og det er både unge og gamle, man arbejder sammen med på kryds og tværs. Og det synes jeg, det er meget befriende for os at prøve. Samtidig er der også en del unge herude, som benytter medborgerhuset aktivt herude hver dag. Og de vil jo gerne spille computer, og så jeg har fået sat nogle computer op til dem heroppe. Og så har jeg en del med klubben at gøre heroppe også, hvor jeg hjælper et par gange om ugen om aftenen herovre. Og det er jo for de helt unge, de er jo fra 8-12 år. Jamen, det er jo hårdt på brystet, dysten. Og det går alt i sin enkelhed ud på, at man skal gå 42 km i den rå danske natur. Så det var meget spændende at prøve. Jeg har selv aldrig prøvet at gå så langt før. Jeg tror, jeg har gået 10 km engang, men det var også det. Så det var noget af en oplevelse. Men du har faktisk også dokumenteret det, både ved at have slæbt kamera med og... Ja, jeg gjorde det, at vi har, i form af medieværkstedet hernede, har vi jo faktisk to udmærkede videokameraer. Og det ene tog jeg med, og så gav jeg ungerne det kamera. Så de har faktisk selv fået lov til at lave deres egen dokumentarfilm. Så den her tid, jeg lige vil lægge sidste hånd på nu her, så den glæder de sig meget til at se. Vi har fået det her fine rum, som vi sidder i nu, op at køre med nogle forskellige remedier, som vi har fået sat til rådighed. Og så har vi to gange i ugen folk fra Sønderparken og Korskeparken, som kommer herned og benytter sig af det, hvor de så kan lære at tage billeder. De kan lære at få lov til at bruge et videokamera, lave nogle optagelser og redigere i det bagefter. Det andet spændende projekt, jeg har fået op at gøre nu, det er noget med biavl at gøre. Og det er noget, som man ser i andre steder i Danmark, hvor man benytter sig af bierne for at samle mennesker i boligsociale områder. Det består i, at man samler nogle frivillige herude for området, som skal hjælpe med at passe bierne.
jeg prøver at bære dem igennem det på den mest fornuftige måde, og så skal de selv kunne klare sig derfra.